Frøken Petersen har selv opfundet dette særprægede musikinstrument, den såkaldte køkkenofon. Hun har gået ned i køkkenudstyrsafdelingen og puslet med ideen, meget stille og meget hemmelighedsfuldt, for små gryder har jo også øren. Og nu er hun faktisk pot og pande med dette musikinstrument, som spiller en stor kasserolle i den vise, hun nu vil synge for dem, Magasinmusen. Værsgo, Kaj Mortensen. Manden bag ved det hele, når en forretning har succes. Hvad hedder han? Hvem er mon det? Chefen tror, det er ham, men de tager fejl med gode herre. Ærligt talt, de ved jo godt, det er en lille mund om magasin. Mus, en helt igennem fiks, færm og fin. Mus, en absolut lang fra dusin. Mus. En personale tip pin op. Mus, en bag ved disken, helt tip top. Mus, en lille viks og vaks galop. Mus. Til start, når kunden kommer ind, i knikse lille smi og så goddag. Så frem med al den charme, den kan tage, så kunden køber 16 gange mere, end han skulle have. En lille gennemført gå på. Mus, en aldrig træt og gå i stå. Mus, en lille livlig let på tår. Mus. Når man er jo kun et lille menneske, det er klart. Dagen er lang. Alt kræver fart. Derfor går det til sidst måske lidt mindre ekspedit. Hen er fem. Trods alt så ser man tit en lidt mekanisk magasin. Mus, en lille knap, så kvik, så din. Mus, en længes hjem til sin kamin. Mus. En utålmodig se på ur. Mus, en miste lidt af sin glasur. Mus, en lille næsten tag en lur. Mus. En dør går op, en kunde kommer ind. En dame med privat chauffør og bil. Man giver et suk og tænker om svind, men udadtil så hilser man gravinden med et smil. Hvem er så sød en disciplin? Mus, en helt igennem frisk og fin. Mus, som hele byens magasin. Mus.